Og mit eksempel, der har jeg valgt en nedsættelse af selskabsskatten, som regeringen har lavet forslag om. Og når du nedsætter selskabsskatten, så skal virksomheden betale mindre skat til det offentlige, så den kommer til at være minus. Og når virksomheden den får flere penge ud fra de skatteindtægter, eller den skat, de ikke skal betale, så derfor så har de måske råd til at hyre flere folk for husholdning. Så derfor så ansætter de flere, og så den bliver plus. Og samtidig med at de hyrer flere, så kommer der flere væk fra offentlige indkomster, så den bliver minus. Og når der er flere, der kommer over på og får et rigtigt job og lønninger, så får de flere penge mellem hænderne, så derfor så stiger deres opsparing, så den kommer i plus. Og deres forbrugsudgifter stiger også, den kommer også i plus. Og når de får flere penge, så skal de også betale skat, så den stiger også. Samtidig virksomheden får flere penge, fordi at der er øget forbrugsudgifter, så ligesom husholdningen, så får de en større opsparing. Og deres import stiger, fordi de bruger råvarer til en øget produktion. Så den stiger også. Og så er der så nogle af dem, der er lidt mere usikre, sådan noget som det offentlige varekøb, i og med at de får flere penge inden fra skatten fra husholdningen, men færre fra virksomheden, så det er lidt svært at spå om. Også det samme med udlåning, det er meget bestemt af individerne fra husholdningen og virksomhederne, om de beslutter at betale noget af på deres gamle gæld eller opruste yderligere. Det samme med eksporten er svært at spå om. Tit når det er højkonjunktur, så har man ikke balance på sin betalingsbalance, og så har du en overvægt af import, og eksporten plejer at være det samme som man til at være, men så en højere import.